På et internationalt plan, så har RUC nok især været kendt for den her særlige projekt- og problemorienterede model, vi har på uddannelsesområdet. Men vi har også været kendt som et ukonventionelt universitet, som har arbejdet kritisk og tværfagligt. At være universitet i dagens samfund er noget meget anderledes, end hvis vi bare går 20, 30, 40 år tilbage. Man kan sige, at universiteternes monopol på viden er virkelig udfordret. Vi har tænketanke, vi har store virksomheder og konsulentfirmaer osv., som byder sig til på den ene side. Og på den anden side kan man sige, at der samtidig er en stor skepsis over for videnskabelig viden i den offentlige debat. Det ser vi over hele verden og også i Danmark. Og hvis man skal være fremtidens universitet, så bliver man nødt til at tage udgangspunkt i den situation. En situation, hvor vi faktisk skal blive meget bedre til at forklare os. Vi skal blive meget bedre til at involvere os med samfundet omkring os. Og interessere os for, hvordan forstår folk videnskabelig viden. Hvordan omsætter de den til den måde, de vil leve deres liv eller drive deres virksomheder eller lignende. Så fremtidens universitet er ikke bare nogen, der så at sige producerer viden og venter på, at nogen så gør brug af den. Fremtidens universitet er nogen, som bliver nødt til at involvere sig med dem, vi håber kan bruge vores viden til noget. Det, der driver RUCs forskning, det er nysgerrighed, det er udfordringer, og det er samspillet med borgere og andre aktører omkring os. Citizen science er en grundlæggende idé om at demokratisere forskningen. Det vil sige at involvere andre i forskningsprocessen end forskerne selv. Og det kan betyde på den ene side, at man får borgere og andre interesserede til at deltage i dataindsamling, altså gå ud og måle og veje ting. Men det kan også betyde, at man involverer borgerne i forskningsprojektets forløb. Og på den måde, hvis vi gerne vil have for eksempel, at den her forskning skal føre til ændret adfærd, så kan det være, at folk forstår, at det forskning egentlig prøver at fange her, det betyder, at vi skal gøre noget anderledes. Eller at man i hvert fald har en anden og måske mere grundlæggende tillid til forskningen og dens resultater. Vi er ikke Danmarks største universitet. Og i en verden, hvor der er en ganske intensiv konkurrence eller kappestrid mellem universiteterne, kan vi i hvert fald ikke konkurrere på størrelse. Vi bliver nødt til at søge samarbejde. Vi bliver nødt til at være skarpe til at komme med i projekter, hvor det er muligt på den ene side set, og på den anden side finde nicher, hvor vores faglighed og vores måde at gribe tingene an kan gøre en forskel. Det kræver jo også på en måde, at man tænker lidt ukonventionelt. Traditionelt har universiteterne været opbygget i fakulteter og under fakulteterne institutter og fagområder og specialer. Og der har RUC helt fra starten af eksperimenteret med, både i uddannelse, men også i forskning, at se, hvad sker der, når vi kombinerer økonomi og politik eller teknisk naturvidenskabelig viden med samfundsvidenskabelig viden. Ud fra en erkendelse af, at hvis man for eksempel skal adressere miljøproblemer, så handler det jo ikke bare om at finde den tekniske løsning. Det handler også om at finde koblingen mellem den tekniske løsning og folks adfærd, eller hvad der giver mening for folk i hverdagen. Og hvis ikke vi kan knække den kode, så kan vi opfinde nok så mange gadgets eller løsninger. Der sker ikke noget derude.